var engang for længe siden, så begynder alle gode eventyr. Det var ude på landet, der lå en gammel gård, og i den boede der en gammel herremand, som havde to sønner. De var begge så vigtige, at det halve var nok. De ville fri til kongens datter, og det turde de godt, for hun havde besluttet, at hun ville have en mand, og hun ville have den, der bedst kunne tale for sig. De to forberedte sig nu i 8 dage. Det var den tid, de havde til det. Men det var også nok, for de var kloge, og det er nyttigt. Den ene kunne det store leksikon udenad, og alt hvad der havde stået i avisen de sidste 3 år. Og det både forfra og bagfra. Den anden kunne alle landets love udenad, og så kunne han brodere, for han var fin og fingernem. Jeg får prinsessen. Nej, jeg får prinsessen. Deres far gav dem enhver en dejlig hest. Alle tjenestefolkene var nede i gården for at se dem stige til hest. I det samme kom den tredje bror, for der var 3, men der var ingen, der regnede med ham. For han var ikke så klog som de 2 andre, så ham kaldte de bare Klods Hans. Hvor skal I hen, siden jeg er så fin? Til slottet for at få prinsessen. Har du ikke hørt om det? Og så fortalte de ham om prinsessen, der vil giftes. Jeg vil også med! Men brødrene lå bare af ham og red afsted. Men Klods Hans var ligeglad med, at de grinede af ham. Far, far, giv mig en hest. Jeg vil giftes med prinsessen. Tag hun mig, så tag hun mig. Og tag hun mig ikke, så tag hende alligevel. Faderen vil ikke give ham en hest. Det er noget snak, sagde han. Du får ingen hest. Så tager jeg mit æsel. Og så satte han sig over og skrev skedebukken, trak sin hæle i siden på den, og for afsted hen ad landevejen. Brødrene red ganske stille. De talte ikke et ord. De måtte tænke på alle de gode idéer, de ville komme med, for det skulle være så udspekuleret. Hallehøj, her kommer jeg. Se hvad jeg fandt på min vej. Råbte han og viste dem en død krage. Klods! Hvad vil du med den? Den vil jeg give til prinsessen. Ja, gør du det? Begge brødre løb højt og red videre. Hallehøj, her er jeg. Se lige her. Klods han stak hælen af i siden på æslet og indhentede hurtigt sin brødre. Hvad har du nu fundet? Det er jo mudder. Ja, det er det. Mudderet var så fint. Klods han havde været nødt til at fylde det lommerne for at kunne få det med. Brødrene syntes det var så ulækkert, at de red alt hvad rammer og tøj kunne holde. De kom hurtigt en hel time foran ham. De var først holdt, da de nåede byens port, hvor de fik nummer i den rækkefølge, de kom. De blev stillet op i rækker, de stod så tæt, at de ikke rørte armene, og det var nu meget godt, for ellers havde de sprættet ryggen op på hinanden for at komme først ind. Tag varmt herinde! Det er fordi min far steger halekyllinger i dag, svarede prinsessen, og der stod han. Den tale, han havde ikke ventet et. Ikke et ord kunne han finde ud af at sige. Og noget morsomt ville han have sagt, men det eneste, han kunne sige, var du er ikke væk. Og så måtte han afsted. Men nu kom den anden bror. Jeg er nok skrækkelig varmt. Ja, hvis der er halekyllinger i dag. Hvad behar? Var det eneste, han kunne finde på at sige, og alle skrivende skrev, hvad vi har? Du er ikke væk. Nu kom Klods Hans. Han red på æslet lige ind i salen. Det var da godt nok en glødende hede. Det er fordi, hvis der er hanekyllinger. Kan jeg få stegt min krav? Ja, det kan du da godt, men har noget steget i? Det har jeg, sagde han og trækte den gamle træsko frem og satte kraven midt i den. Det er et helt måltid, men hvor får vi sovsen fra? Det har jeg i lommen. Mens han fortalte, tog han lidt mudder op af lommen og hældte det ud over kraven. Prinsessen slog hænderne sammen med begejstring. Dig, Kelly. Dig vil have til mand. Så blev Klods Hans konge, fik en kone og en krone, sad på en trone.